Programmet præsenteres i samarbejde med vikafilm.dk. Vi gør dit budskab levende. Ifølge Danmarks Statistik bliver flere ægtepar skilt efter mindre end et års ægteskab. Jeg forudser, at hvis vi i Danmark skal undgå den høje skilsmisserate, skal singlelivet og parforholdet løftes til en ny bevidsthed. Jeg hedder Sanne og er intuitiv mentor samt vært på Sætliv, hvor det handler om bevidst singleliv og parforhold i den nye tid. Den her programserie handler jo om bevidst singleliv og parforhold i den nye tid. Og helt specifikt skal det i dag handle om kvinder. Der er mange kategorier af singlekvinder i Danmark. Der er måske lidt nogle kvinder, der er derude, som har givet op i forhold til kærligheden. Der er også nogle mere naive, spirituelle kvinder, måske mere spirituelle kvinder, som håber på at møde den store, dybe kærlighed med masser af samhørighed og nærvær. Men der er også endnu en kategori af singlekvinder, og der er garanteret også mange flere end de her. Men der er en, som er den meget kritiske kvinde, som råber meget højt om alle de fejl, som hun mener, at manden han har. Hun nedgør manden og ophæver sig selv og gør sig selv bedre end andre. Men handler det i bund og grund om, at vi som kvinder har en smerte med fra vores fortid, som vi lader gå ud over mændene? Eller handler det om noget helt andet? Derfor har jeg i dag inviteret Marie-Louise Breindahl fra Recreate You med ind i studiet i dag. Og du, Marie-Louise, har blandt andet skabt forløbet Ryd op i din kærlighedsbagage. Det er rigtigt. Tusind tak, fordi du vil være med her i dag. Tak, Sanne, og tak for invitationen. Selv tak. Dejligt, at du vil være med. Mm-hmm. Det er jo ikke sikkert, at jeg er så god til at udtale det her Recreate You. Så derfor har det går fint. Derfor har du heldigvis også hjemmesiden finddinrettemand.dk. Ja. Men kan du beskrive det forhold, som du ser over hos dig, når du får kvinder i forløb? Hvad er det for nogle udfordringer, de kommer med, de kvinder, som opsøger dig? Altså det er jo meget forskelligt, fordi som du selv siger, så er der jo mange kategorier af singlekvinder. Og du har beskrevet nogle af dem der, ikke? Så, altså, men sådan overall vil jeg sige, at sådan en generel frustration over, hvorfor det ikke lykkes. Hvorfor at man igen og igen og igen måske støder på den samme slags mand, eller den samme slags udfordringer i et parforhold igen og igen. Så det er sådan overall, hvad skal man sige, en frustration, de fleste kommer med. Og så er der nogen, som er så der, hvor de altså decideret har givet op og ligesom egentlig bare gerne vil lære at leve selv. Og så er der nogen, som stadig håber. Og så er der de kvinder, som hvis æggeuret tikker, kunne man sige. Der er også nyskilte kvinder, så det er sådan meget blandet, dem jeg arbejder med. Men der er sådan en generel frustration, vil jeg sige, over hvorfor fanden lykkes det ikke? Og ja, der er faktisk også en kategori af kvinder, som jeg har ikke brug for en mand, jeg kan selv, jeg helliger mig min karriere. Ja, ja. Og det kommer til at fylde så meget, som måske også i bund og grund igen handler om en frustration. Så den vil jeg ikke forholde mig til, så jeg, den skal pludselig handle om noget helt andet. Ikke? Ja, og det er jo så der, hvor man godt kan komme til at køre over den kategori, som du også lige beskriver der, ikke? Hvor man ligesom synes, at det er mændenes skyld. Ikke? Og det er også fordi, de altid bare vil ud og drikke bajer, eller score damer, eller du ved, de barnlige, eller de vil ikke committe sig, eller hvad det nu er, man ligesom synes, at det er deres skyld at. Ikke? Mm. Så ja, den kategori er der helt sikkert også. Så det er rigtig meget frustration at få de her kvinder til at opsøge dig? Mm-hmm. Absolut. Og mange af dem vender det mere ud af, nu spørger jeg simpelthen lidt dumt, mange af dem vender det ud af og gør det til mændene til problemer, men der var der også nogle af dem, der vender det indad og, ja, ja. Og tæsker sig selv og er hårde ved sig selv. Ja, helt sikkert. Altså, der er jo også helt sikkert den der, jeg er forkert, følelse, som rigtig mange også kommer med. Hvad gør jeg forkert? Jeg er forkert. Jeg er ikke god nok, jeg er ikke lækker nok, jeg er ikke klog nok, jeg er ikke sexet nok, jeg er ikke et eller andet nok. Der er ligesom den der, jeg er ikke nok-agtig, som rigtig meget også finder sted hos mange, synes jeg. Men, og det er jo en generel ting, det er jo ikke kun kvinder det her, men nu er det tilfældigvis lige kvinderne, jeg møder mest. Så det, som rigtig meget er årsagen til, at kvinder henvender sig til dig, det er også frustration. Men det, som jeg også umiddelbart fornemmer, det er, at vi er jo også i et samfund, hvor vi er opdraget til, at du skal have en mand, og du skal have et job, og du skal have nogle børn. Så vi er simpelthen opdraget til, at sådan her skal tingene være. Ja. Så når jeg ikke har en mand, så er jeg også forkert. Eller så kan jeg heller ikke finde ud af det. Den har jeg også selv oplevet igennem mange år som værende single.
at jamen, jeg kan finde ud af mig, men så må jeg jo være forkert, når jeg ikke har en mand. Ja. Den havde jeg for år tilbage. Ja, lige præcis. Og noget af det, vi mennesker frygter allermest, det er jo faktisk at være uden for flokken, kan man sige. Ikke? Og det føles det lidt som, når man er single, og alle ens veninder har manden og børnene og det fede job, eller hvad den nu har, ikke? Eller det lykkelige ægteskab. Ikke? Altså, så føles det lidt som om, jeg er uden for flokken, ikke? Så kan man sidde der som single kvinde, som den eneste måske til en par middag. Ikke? Det er ikke særlig rart, for så er man udenfor, og det kan vi mennesker faktisk ikke lide. Altså sådan helt tilbage fra, hvad ved jeg, stenalderen, eller hvad fanden det er. Ikke? Altså, det er jo ligesom, at være uden for flokken, det kunne betyde at være død. Ikke? Altså, så bliver du ligesom udstødt. Ikke? Ja. Og det er vores, ligesom vores hjerne ikke vild med. Altså, det kan den ikke lide. Så den der skam lidt, der er faktisk ved at være forkert, eller være den eneste, som ikke kan finde ud af det, den er der også rigtig meget. Sådan en skamfølelse, eller måske en der skyldfølelse også i virkeligheden. Ikke? Mm-hmm. Kan godt ligge nedenunder det der også. Jeg ser også tit, at det er andre, der har et problem med, at vi er nogen, der er singler. For det første bliver vi set ned på, så kommer skammen og skylden igen. Hvorfor har hun ikke en mand? Skal hun ikke have nogen børn? Hvorfor gør hun det? Ja. Men der er også det, som jeg laver min kærlighedsforløb, det er jo også at lære kvinder at have det godt med, hvor hun er. Mm, absolut. Så hun bærer den energi eller adfærd med sig ind i parforholdet. Mm, mm. Men det er svært for mange mennesker, som lever i det her måske ikke altid mest balanceret forhold. Altså kommer der en, der er single, og så rykker man lidt til den der overbevisning, de har bragt sig med ind i forholdet. Ikke? Ja, ja. Altså, og det er jo væsentligt, det du siger der, Sanne, fordi altså, når man længes efter et kærlighedsfyldt forhold, eller et ligeværdigt forhold, eller hvad det nu er, vi hver især sådan har af ord, som vi godt kan lide i forhold til et parforhold, så kan vi ikke skabe det ud fra følelsen af mangel, eller jeg er forkert, eller jeg mangler noget. Og du har jo ret i, altså vi kender jo alle sammen, du ved, den gamle mormor, som siger, nå, men du er altså en sød pige. Hvorfor har du ikke en mand? Det er da utroligt mærkeligt, ikke? Og så får man nemlig den der skyld og skam, og ud fra den der skyld og skam, men også den følelse af, at jeg mangler noget. Mm. Jeg er ikke nok i mig selv. Den kan man ikke skabe et parforhold ud fra, fordi så er det jo dig, der skal fylde mig op. Hvis jeg mangler noget i mig, så bliver jeg nødt til at have en mand, der fylder mig op. Og ikke på den så særlig fede måde der, vel? Altså, og det er tit mange, der kokser i det der, ikke? Vi kan ikke skabe noget ud fra noget, vi ikke allerede har i os selv. Mm-mm. Det betyder også, at hvis jeg, nu leger vi bare et eller andet, men hvis jeg søger en mand ud fra en tilstand af mangel, så ændrer det jo ikke på, at jeg bringer jo den mangeltilstand ind i parforholdet. Jeg plejer at beskrive det sådan, at hvis jeg stod her i dette nu og havde 100% eller måske 100 kilo til rådighed af energi og ressourcer, og hvis jeg så havde dårlig selvværd, så røg det måske lige 10% af, så havde jeg måske bange for, om jeg var god nok, så har jeg mistet lige 10 kilo til, ikke? Ja, og så kommer jeg ind med 70% ressourcer i et forhold, som stiller krav til, at manden så skal komme ind med 130% ressourcer. Ja, ja. Ikke? Det er det værste, der har det. Det har vi heller ikke selv. Eller? Mm-hmm. Men det er jo sådan lidt det er jo lidt et glansbillede, vi på en eller anden måde er vokset op med. Nu skal jeg passe på og ikke at sætte alle i én bås, ikke? Men i hvert fald min generation, og måske også din, og lidt ældre, og i hvert fald helt sikkert meget yngre end os, er vokset op med den her sådan lidt prinsen på den hvide hest-illusion-agtig. Ikke? Der var den, jeg kaldte den lidt naiv spirituel. ja, prinsen på den hvide hest. Ikke? Altså, og det kommer sig jo af, at vi har set Disney-film, da vi var små, blandt andet. Ikke? Altså, jeg læste for nylig en lidt ældre model af en Disney-eventyr, samling, tror jeg, for min datter, som er 3. Og de var alle sammen, de her prinsesser, de var alle sammen nogen, der ventede på prinsen og blev reddet af prinsen, og de skulle egentlig bare være smukke og have en fin stemme. Det var ligesom det handlede om, ikke? Så vi voksede op med den der følelse, tanke, overbevisning om, at jeg sidder bare her, ikke? Og så kommer prinsen og redder mig. Altså, og det sker jo ikke rigtigt, det der med at blive reddet, og det er der, vi tit snubler, ikke? Fordi sådan, hey, hvorfor fylder du ikke mig op? Du må jo kunne redde mig. Du må gøre mig glad. Du skal gøre mig glad. Du skal gøre mig lykkelig. Ikke? Og når han så ikke gør hende lykkelig, så kommer hendes pegefinger. Ja. Der er noget i vejen med ham. Han vil ikke gøre mig lykkelig. Jeg har nemlig helt glemt, at lykken hænger over hos mig selv. Ja, præcis. Ikke? Og det er jo der, tror jeg, at der rigtig meget opstår det der, det er de andres skyld. Ikke? Fordi hvis du forventer, at en mand skal gøre dig lykkelig, skal fylde dig op, kunne man også sige. Ikke? Fordi det er jo ikke kun lykke, det er jo også omsorg og kærlighed. Og, altså you name it, alt skal ligesom fyldes op af en anden udefrakommende person. Ikke? Mm. Og hvis det ikke sker, så er det jo
det er også bare de følelsesmæssige utilgængelige mænd og de barnerøvende og alt det der, ikke? Og det synes jeg er super ærgerligt, altså, fordi det er faktisk ikke sandheden. Altså, al ære og respekt til alle, men alle gør jo deres bedste, ikke? Mm. Altså, så det jeg arbejder med, når jeg har kvinder både i personlige forløb, men også i min gruppeforløb, det er jo i virkeligheden at lære at fylde sig selv op. Opfyld dit eget behov først. Fyld dig selv op med den følelse, du rent faktisk forventer egentlig, at den anden skulle komme med. Ikke? Mm. Fordi hvis du vil gerne vil skabe et kærlighedsfyldt forhold, så bliver du nødt til at starte med at have et kærlighedsfyldt forhold til dig selv. Ikke? Og man kan sige, det er jo så fint op i tiden, det her selvkærlighed. Ikke? Og alle skal være så selvkærlige. Og det er sådan set rigtigt nok, ikke? Men det er fandme svært. Ikke? Fordi det er jo ikke noget, vi har lært på noget tidspunkt. Eller når vi får at vide, forhold dig til dine følelser. Ja, hvad for noget? Det var også til at famle lidt i blinde, fordi der er ikke nogen af os, der har lært, at det er okay at have de følelser, vi har. Vi skal tie stille, når vi føler os skamfulde, eller når vi er vrede. Det må vi heller ikke være. Men så grundlæggende kommer folk jo til dine forløb med en masse frustration, og det er også det, som jeg oplever hos mine klienter. Mm. Altså, uanset hvilken årsag de kommer, at de kommer med en kæmpemæssig frustration, som de enten vender ud af eller vender indad. Mm. Så hvad ligger så nedenunder? Man kan sige, at vi har nogle udfordringer i vores liv. De skaber en frustration, men hvad ligger der nedenunder frustrationen udover, at der selvfølgelig også ligger afmagt? Mm. Ja. Så hvad ligger der nedenunder? Jeg er ikke helt sikker på, hvad du spørger mig om, men nu prøver jeg at svare. Jeg tænker kærlighedsmønstre. Jeg vil gerne have lidt hen i... Du vil gerne ned nogle kærlighedsmønstre. Ja, barndomsmønstre. Ja. Det vil jeg gerne sige noget om, fordi det er lige præcis det, jeg laver. Ikke? Altså, fordi man kan sige, at vi kan jo godt lave en hel masse fine, flotte quick fixes og en eller anden trætrins guide fra en eller anden, et dameblad og den slags. Ikke? Og det er alt sammen fint. Men det er på en eller anden måde lidt ligesom at tage toppen af ukrudtet, hvis man kunne sige det på den måde. Så det, jeg laver, det er i virkeligheden at hive roden op. Fordi de kærlighedsmønstre, vi har, de kommer fra barndommen. Og der var ordet kærlighedsmønstre. Kærlighedsmønstre, ikke? De kommer fra barndommen, og det gør de stort set alle sammen. Og så har vi egentlig bare bygget ovenpå dem. Og de starter omkring sådan noget 3-årsalderen, måske lidt før, måske lidt senere, alt afhængig af, hvorfor den sådan setting, vi er sat i. Og hvis jeg skal beskrive det sådan ganske kort, og det vil jeg gerne gøre, fordi det er ret vigtigt, det er super væsentligt det her med de her barndomsmønstre, så er det sådan, at når vi ligesom lander på denne her jord, i denne krop, som vi lander i, så bliver vi også sat i en sammenhæng. Familie, ja, nogle gange i en adoptionsfamilie, whatever, det er ikke så vigtigt, hvad for en sammenhæng det er, men vi bliver alle sammen sat i en anden form for setting. Og i den setting, der lærer vi faktisk, hvad kærlighed er. Vi lærer, hvad relationer er. Så det vil sige, at hvis du som voksen kvinde siger til mig, ja, jeg vil simpelthen så gerne have et ligeværdigt forhold, og jeg vil gerne have en mand, som er følelsesmæssigt tilgængelig. En mand, der respekterer mig. En mand, der respekterer mig. Og vi har jo alle sammen vores egne ting, som vi længes allermest efter. Blandt andet, fordi det var noget, det vi ikke fik, da vi var barn. Ikke? Så det kan du godt sige til mig med din sådan, logiske, bevidste hjerne. Men nedenunder den der logiske, bevidste hjerne, der har vi vores underbevidsthed. Og det er faktisk der, vores sande kærlighedsmønstre ligger. Det er faktisk der, hvor vores sandheden, ikke bare måske sådan kunne det være sådan her, men vores fuldstændig sådan fasttømrede sandhed om, hvordan kærlighed skal se ud. Og de kommer fra vores barndom. De kommer faktisk fra vores allerførste kærlighedsrelation. Og det vil som regel være med vores enten mor eller far. Jeg kalder dem nedre begrænsende overbevisninger. Ja, det kunne man dem, også der kom kalde. Først, og jeg ser, dem, de der ligger... kom allerførst, ikke? Og nogen kalder dem såret, det første sår og sådan noget, ikke? Altså... Jeg ser, de ligger mellem rød og hara chakraet. Ja, det giver meget god mening, synes jeg. Mm-hmm. Det ved jeg ikke så meget om, men det giver god mening. Altså, fordi det er jo dernede, vores fundament bliver bygget op, ikke? Mm. Så... Og det er ikke så vigtigt, der er nogle gange nogen, der siger til mig, jamen, jeg har haft en dejlig barndom, og så videre, men det er faktisk ikke det, det handler om, for uanset om du har haft en fantastisk dejlig barndom, eller om du har haft en virkelig hardcore barndom, så vil du have mønstre med dig. Det er klart, at hvis du har haft en virkelig hård barndom, så har du måske nogle lidt mere sådan voldsomme mønstre med dig, end hvis du bare har haft en dejlig barndom. Men uanset hvad, så vil du have det. Så det er sådan, at den kærlighedsrelation, vi havde med vores første primære omsorgsgiver, og det behøver ikke være mor eller far, det kunne også være mormor, hvis du vokser op der, eller en pædagog på et børnehjem. Whatever, ikke? Men den relation, vi havde med vores første primære omsorgsgiver, det vil være
det vil være det, der er blevet til sandheden om kærlighed for os. Det vil sige, at jeg vokser op. Sådan her modtager jeg min kærlighed mine første par år. Mm. Så jeg går ud i livet. Okay, sådan her skal kærligheden udleves. Ja. Så når Peter han står derovre, Peter prøver at give mig kærlighed på sine præmisser, så kigger jeg på Peter og siger, Peter, det er ikke sådan, jeg vil have kærlighed. Ja, jeg forstår ikke, hvad du gør. Peter, Peter, du forstår mig ikke. Jeg bliver ked af det. Jeg bliver frustreret. Ja, lige præcis. Og det er jo netop det, der er et kærlighedssår. Der er jo noget, der skal heles op, så den kan komme ind og komme fra et rent sted. Ja. Og det er meget godt beskrevet det. Jeg havde en helt fantastisk kvinde i forløb faktisk. Så som og det bare for lige sådan at ekstra eksemplificere det som du siger der, ikke? Og hun fortalte om hendes barndom, og hun fortalte at hver eneste weekend og faktisk også nogle gange i hverdagen så skulle hun med hendes forældre hen i badmintonhallen og spille badminton. Hun skulle ikke spille badminton, det skulle de. Så hun blev sat på udskiftningsbænken. Og så sad hun ellers der og ventede, imens de spillede badminton. Og man kan sige, at forældrene har ikke gjort noget i ond mening, og de tænkte, det var sikkert vældig fint og så videre, ikke? Og det kunne det måske også godt have været. Men på en eller anden måde, så er det barn, hun var, har fået det til at betyde, at hun skulle indrette sig efter andres behov. Vent hold er sådan en sætning, jeg får med det billede. Vent hold. Ja, vent hold. Ligesom vi sagde i forsvaret. Ja, det har jeg aldrig været. Men jeg siger bare sådan, hvor synd, vent hold. Ja, vent hold. Og hun skulle sidde der og vente. Og hun fik det ligesom til at betyde, at jeg skal indordne mig efter andres behov. Det er ligesom det, jeg må, hvis jeg vil modtage kærlighed bagefter. Plus, at hun sad der på udskiftningsbænken og ventede. Ikke? Og hun havde sådan en fornemmelse af, at de ikke rigtig så hende. Så det, hun havde gjort, da hun blev voksen, hendes kærlighedsmønster, det var ligesom det der. Det var det, der blev til, sådan her ser kærlighed ud. Det er sådan her, det er det, jeg skal stræbe efter at få fat i. Og da hun så voksede op, så ringede hun til mig. Eller da hun voksede op, men da hun var voksen, så ringede hun til mig og var sindssygt frustreret. Og jeg havde bare faktisk rimelig håbløst omkring det her med, om det nogensinde skulle lykkes. Og så beskrev hun det der for mig. Og bagefter så beskrev hun de mænd, som hun altid mødte og var i relationer med. Og de var altid nogen, som ikke sådan rigtig var tilgængelige. Hun skulle sådan vente på deres, at hun ligesom blev budt ind på deres banehalvdel, kunne man sige. Hun følte aldrig rigtigt, at de så hende, og hun kunne ikke sådan have hendes følelser. Og det er sådan meget, det er meget vildt det her, det var altså hver eneste gang, at de så ikke var sammen mere, så gik han hen og fandt the love of his life-agtigt lige efter hende. Så hun havde sådan en følelse af, at hun altid blev udskiftet ud. Ikke? Og den smarte, eller den hurtige har sikkert godt set sammenhæng nu, ikke? Fordi hun følte mig stadigvæk var på udskiftningsbænken. Du sætter dig lige derhen, og så sidder du der og venter. Og når kampen er færdig, så kommer vi og henter dig. Det er jo ikke, fordi du bliver draget med ind i kampen, og vi også lukker dig ind i vores spil. Og det var sådan, hun havde det med mænd også. Ikke? Og det var nærmest en copy-paste. Ikke? De så hende ikke, hun skulle sidde på standby-bænken. Plus, at hun lige så snart de var færdige med hende, så blev hun skiftet ud til en, som de virkelig gerne ville være sammen med. Ikke? Og det var præcis sådan, hun havde haft det, da hun var barn. Og det er også barskt. Det er barskt, ikke? Men det er sådan, det er. Det er de barndomsmønstre, vi ligesom kører af. Ikke? Så man kan ligesom spørge sig selv, hvis man gerne vil spørge sig selv, hvad er for nogle barndomsmønstre har jeg? Så skal man spørge sig selv, hvordan var min relation til min første primære omsorgsgiver? Mm. Og så prøve at beskrive den for sig selv. Og så prøve lige at se, hvilke veje fører det ind i dit kærlighedsliv som voksen. Mm. Jeg har set hos mange klienter og venner, og selv endda hos familiemedlemmer, at mange har den her illusion, de kravler ind i. Mm. Og jeg er godt klar over, at det skyldes nogle kærlighedsmønstre, som er uhensigtsmæssige, men jeg har haft den bedste barndom i livet, hvor jeg ligesom siger til dem, jamen, hvis du har haft den bedste barndom, det er jeg så glad for dig på din vejen for, at du har haft. Yeah. Men det ændrer ikke på, at din arbejdsrelation driller, dine børn har det svært, ægteskabet driller, alt er i ubalance, så hvis du bliver ved med at have den virkelighed, at din barndom var perfekt, så kan vi jo ikke sammen gå ud og ændre på de ydre omstændigheder, som viser, at der er et eller andet, der ikke er, som det skal være. Mm. Og der oplever jeg også, at indimellem må de lige gå hjem og tænke lidt over den der virkelighed, før de så kommer for eksempel tilbage til mig og bestiller en ny session. Yeah. Men mit spørgsmål er, hvorfor skaber vi den her, nu roterer jeg helt med vilje, med vilje, hvorfor skaber vi den her virkelighed, den her illusion, jeg har haft den bedste, jeg kan godt komme med et konkret eksempel, men der var vold i min egen barndom, og det gik værst ud over min storebror, og så husker jeg, at han sad og glorificerede min far, han var den bedste mand i verden, og så sidder jeg sådan 25 år sådan her, hvad er det, du sidder og siger? Mm. Vores far tæskede os alle sammen, og han tæskede dig allermest. Mm. Så, og
hvordan kan du sidde der og sige, at han var så god, og så næste gang jeg mødte ham, så var han heldigvis kravlet ud i den der glorificering. Mm. Altså han havde rettet sig op, og så var han i det mindste vred på vores far. Ja. Så hvorfor kravler folk egentlig ind i de her, jeg har haft den bedste barndom, den skal du ikke prikke til, på trods af, at alt omkring dem står og larmer? Ja, altså det nemme og hurtigste svar, det er jo forsvarsmekanisme. Altså det er jo ren og skær forsvar, fordi det kan være så ufatteligt svært og voldsomt at skulle kigge tilbage på det. Derfor er der jo ikke sindssygt mange mennesker, der gør det. Altså den her slags arbejde, som både du og jeg laver, det er jo ikke alle, der har lyst til det. Fordi du bliver nødt til, hvis du vil rydde op og skabe noget nyt i dit liv, altså hvis du virkelig inderligt ønsker det, så bliver du nødt til at rydde op from the start. Altså du kan ikke starte som 20-årig og sige, så rydder jeg op herfra. Du bliver nødt til at gå tilbage, og det er jo meget, meget voldsomt, især hvis man har fået det lukket ned. Altså mange af de kvinder, jeg arbejder med, har også voldsomme barndomme. Det behøver det overhovedet ikke at være, men det er der jo mange, der har haft. Og det at sådan stille og roligt åbne op for det. Det kan tage lang tid, men det kan også være virkelig, virkelig voldsomt. Mm. Ikke? Så det nemme, hurtige svar, det er en forsvarsmekanisme, der gør, at vi rent faktisk overlever. Ikke? Så vores hjerne er jo lavet til, at vi skal overleve. Altså, det er ligesom det, vi er sat her for. Ikke? Så den hjælper os med det der, for at vi kan overleve, vokse op, hvad skal man sige, føre arten videre. Ikke? Mm. Så det er i virkeligheden derfor, at det forekommer som regel. Præcis, og det er jo der, vi sætter alle de her skjold op. Man vil jo selvfølgelig også gerne beskytte sine forældre, fordi nogle jo, er også, altså, man er jo også ærekær omkring sine forældre. Ja, jeg havde også en kvinde i forløb, som forholdet til manden var dybt uhensigtsmæssigt, og børnene havde det svært, hvor jeg også siger, jamen, det skal findes hos dine forældre. Nej, mine forældre har gjort det så godt, de har absolut ikke gjort noget forkert, jeg er fuldstændig enig. Men det ændrer ikke på, at måden, de har opdraget dig på, har ikke matchet, hvad du måske har haft behov for. Ja. Og som jeg sagde til hende, hvis du har fået rigtig, rigtig mange afvisninger, og du har haft en far, der ikke har været der, jamen det har jeg. Så vil du også opleve, at du i det daglige nu har en mand, der er utilgængelig, ja, og som ikke er der for dig, ikke hører, hvad du siger. Ja, altså det, jeg kalder det genskabelsen, det her. Så er der nogen, der kalder det andre ting. Jeg kalder det genskabelsen, for vi genskaber præcis den kærlighedsrelation, vi havde, da vi var små. Mm. Altså fordi i virkeligheden, og det lyder sådan helt sort, når vi sidder her som voksne kvinder, ikke? I virkeligheden så længes vi ikke efter det her ligeværdige parforhold med en mand eller med en kvinde, alt efter hvad man er til. Ikke? Vi længes i virkeligheden efter at smelte sammen med vores første primære omsorgsgiver igen. Ikke? Det er i virkeligheden det, vi vil. Jeg vil have min mor igen, jeg vil have min far igen. Ikke? Uanset hvordan jeg fik den kærlighed. Ja, det er lige meget. Det nævnte jeg også i et af de tidligere programmer, at jeg mødte en skøn og dejlig mand, og han sagde, at han var der, men han var der ikke. Altså, jeg kunne mærke, jeg kunne høre ham, men jeg kunne ikke mærke ham. Og så lige pludselig slog det mig, fordi han gjorde mig galt, og jeg tænkte, hvad fanden sker det? Jeg giver lige mig selv indre barnterapi. Og så kunne jeg se, at han mindede mig om min egen uligevægtige, upålidelige far. Og så sådan, åh ja, det er jo falsk tiltrækning. Ja. Når jeg tiltrækker det, jeg genkender, men det er ikke det, jeg har behov for. Mm. Så det var ret fint. Ja. Så smerte i parforhold, det er der jo rigtig meget af i dag, og jeg tænker også, det er en af årsagerne til, at der er så høj en skilsmisserate i Danmark. Mm. Men smerte i parforhold, genkender du det selv? Mig? Ja. Ja, det gør jeg da absolut. Altså, jeg vil sige det, jeg har et meget dejligt parforhold, jeg har en fantastisk mand, som jeg elsker meget højt, og som regel også elsker mig tilbage, selvom jeg kan være en heks. Jeg synes den store udfordring rigtig tit i mit parforhold, og jeg tror i rigtig mange andres også, det er det der med at være i kontakt hele tiden, at være connected hele tiden, ikke? For der sker så mange ting i løbet af en dag, så skal børn hente, så skal der laves aftensmad, du ved, så er man op og skændes over et eller andet, bla bla bla, hele tiden. Man tjekker ind og ud. Tjekker ind og ud, kunne man også kalde det, ikke? Altså, så jeg synes, det er enormt smertefuldt, når jeg ikke er i kontakt med min mand. Men kræver det ikke også, at du er i kontakt med dig selv? Jo, det kan man sige. Det gør det jo som udgangspunkt. Hvis jeg ikke kan mærke mig selv, kan jeg helt sikkert heller ikke mærke ham. Så søger man noget ud hos ham. Og så begynder jeg at ruske ham. Altså, hvad hedder det? Psykisk, ikke? For ligesom at... Kom nu, jeg skal mærke dig, ikke? Fordi jeg kan ikke mærke mig selv. Men har du selv haft gransket din egen kærlighedsbagage? Altså, var der noget, før du mødte ham? For det talte vi også om forud for interviewet. Ja. At også du gik ind og ændrede på noget, og først bagefter gik det op for dig, Gud, nu forstod jeg, hvorfor jeg manifesterede min dejlige mand. Ja, altså inden jeg selv ryddede op, vidste jeg ikke egentlig, at det var det, jeg gjorde. Så det var ikke så bevidst, da jeg gjorde det. Altså jeg var i forvejen uddannet mastercoach, så jeg kendte redskaberne. Og så imens jeg uddannede mig til familiecoach, så ryddede jeg så, fordi det var en del af uddannelsen, op i min egen barndom.
Og altså en måned inden jeg var færdig med den uddannelse, så mødte jeg så min mand, som jeg er sammen med nu. Ikke? Så, og det var så bagefter, der var sådan en, okay, der er noget her, der har en sammenhæng, gik det så op for mig. Ikke? Og så begyndte jeg jo så at undersøge det. Ikke? Men inden da, ja, der havde jeg skam mange mænd, som ikke var så hensigtsmæssige, kan man sige. Hvilket mønster gik det op for dig, at du bar på, hvis du har lyst til at dele? For mig var det, at jeg tiltræk falsk tiltrækning. Mm. Jeg tiltræk det, jeg genkendte hos min far, men det er slet ikke det behov, jeg har, som er stik modsat. Ja. Men vi taler om det der med at søge anerkendelse. Kommer der jo ikke snart en mand, der møder eller ser mig og anerkender mig? Ja. Så hvad er det for nogle, vi har ikke så mange minutter tilbage i det her program, men hvad er det for nogle mønstre, som er uhensigtsmæssige, når vi begår dem i dag, at man søger en mand, eller man bliver en pleaser? Kan du beskrive de lidt uhensigtsmæssige mønstre her til sidst? Hvornår ved altså man, min egne, eller hvad tænkte du på? Det behøver bare du generelt, ikke, men bare generelt. Hvordan kan vi minde kvinderne, som ser med her, om, at det, de gør, er forkert? Så kan vi lige her de sidste par minutter nævne? Altså man kan sige, at det er altid forkert. Det lyder også voldsomt, ikke? Fordi nu skal vi også ikke gøre nogen forkerte, fordi det er jo ikke det, det er. Men det er uhensigtsmæssigt, når vi begynder at vil have vores kærlighed udefra. Når vi begynder at have anerkendelse udefra. Når vi, altså alt, hver eneste gang, vi får sådan en, du skal give mig følelse. Du skal fylde mig op følelse. Så er det altid uhensigtsmæssigt. Mm. Altså det er ligesom, det er sådan en alarmklokke i virkeligheden. Jeg talte med Jørgen Ørting om det i det allerførste program. Jalousi, det hører sig slet ikke til et parforhold. Mm. Og det ser jeg, det handler om manglende kærlighed til sig selv. Jeg lægger alt ansvaret for min egen glæde over på manden, så når han ikke agerer, som jeg ønsker, så bliver jeg jalousi. Men det handler om, at jeg har givet ham kærligheden og glemt at også være der for mig selv. Ikke? Ja. Så kan man jo, ja, det er rigtigt. Altså jalousi er jo altså også et faretegn, kan man sige. Ikke? Med mindre at man ved, at der er noget at være jaloux over, men det ved man jo ikke nødvendigvis. Men den der følelse af, at ja, nu har jeg givet dig, hvorfor giver du så ikke mig tilbage? Også den der sådan lidt, hvad er det for noget? Jeg har skrevet det ned i min lille sorte bog her, ikke? Mm. Jeg gav dig, og jeg gav dig, og jeg gav dig. Jeg er meget sådan, nå, men du giver ikke mig tilbage, vel? Mm. Altså, det er også sådan en alarmklokke, kan man sige. Ja, det var et ret interessant ord, nøjeregnende, fordi kærlighed, der er ubetinget kærlighed, og så er der kærlighed på bekostning eller på trods af. Det er nøjeregnende. Ja, det var et meget godt ord. Ja. Nøjeregnende kærlighed. Nu har jeg givet dig 5 gange, så skal jeg også have 5 gange tilbage. Ja. Det virker aldrig så godt. Men er der andre måder, hvorpå at man kan genkende, at man har en kærlighedsbagage, der skal kigges på? Hvis man kører i ring. Ja. Altså, hvis du ligesom gentagende gange, igen og igen møder den samme slags mand, man sige, ikke? Hvis du ligesom siger, at det er altid mig, der skal redde ham, for eksempel. Ikke? Sådan en reddersyndrom. Eller jeg er mor for manden altid, for eksempel. Ikke? Noget af det. Hvis du ligesom kan mærke, at okay, det, hvorfor møder jeg altid den samme slags mand, så kan du godt regne med, at så har du nok noget bagage, der vil være meget godt at rydde lidt op i. Nu ved vi, at der er en masse mønstre, som er indikator for, at der er en kærlighedsbagage, vi skal have kigget på. Det skal vi også tale mere om i det næste program. Men kan du lige kort opsummere, hvornår ved vi, at det parforhold, vi er i, trænger til noget hjælp? Hvornår ved vi, om det er ude hos parforholdet, noget skal ændres, eller inde i os selv her? Mm. Giver det mening med at spørge om? Ja, altså, hvis du er i et parforhold, og det er man jo ikke nødvendigvis, så vil jeg sige, så er der jo nogle forskellige faretegn, som man skal se efter. Jeg er ikke parterapeutekspert, vil jeg sige. Jeg arbejder kun med single kvinder, faktisk. Men umiddelbart så vil jeg sige, det er jo sådan noget som altså, mudderkastning hele tiden. Altså, det er din skyld, det er din skyld, det er din skyld, ikke? Når du ikke ligesom selv tager ansvar. Mm. Det er i hvert fald en rimelig heftig altså, alarmklokke for et par forhold, vil jeg sige. Ikke? Mm. Så, men udover det, så tror jeg ikke, at jeg er den rigtige til at sige en hel masse om parforhold. Mm-hmm. Men til gengæld har du masser endnu at sige om kærlighedsbagage. Det har jeg i hvert fald. Og du har stadigvæk også masser af hjælp at give til kvinderne. Mm-hmm. Men tusind tak, fordi du vil være med her i den første halvdel. Ja, det var så lidt. Det var en fornøjelse. Mange tak, og selv tak. Og i det næste program kommer vi til at tale mere om kærlighedsbagage. Programmet præsenteres i samarbejde med Vikafilm.dk. Vi gør dit budskab levende.